Denne her blok skal jo hugges, og det handler om at finde ud af, hvad der er inde i blokken. Og det gør man kun på den måde, at man går rundt og lurer på den. Lurer på den hele tiden, dag og nat, og ser, om der er noget inde i. Lytter til stenen, om der er noget. Når man så har givet den de første hug, 1-2, så får man kontakt til figuren indeni, eller væsenerne, der er indeni. Jeg ser dem lidt som væsener, som har været gemt inde i stenen her i tusindvis af år. Og det er så min opgave at hugge dem ud. Det er en gave, jeg har fået. Det, der er det spændende ved at hugge sådan nogle skulpturer, det er jo, at man hele tiden man er en tilskuer til det, der foregår. Tit er det lidt ligesom om, at der er nogen, der faktisk fører ens hånd. Det er lidt ligesom om, man bliver ledt af noget større på en eller anden måde. Fordi tit når jeg hugger, så selvom jeg vil den ene vej, så er det ligesom om mejslen ved den anden vej. Og det er altid, når jeg prøver at tage styringen selv. Det handler om, det at komme ind og få fat i huden, få fat i et arm eller et ben eller et eller andet. Når man så har fået fat i den del, så er det bare om at køre derud af. Jeg kan lære de figurer at kende, som er inde i. Jeg kan tale med dem, jeg kan få kontakt med dem på sådan et underligt telepatisk niveau på en eller anden mærkelig måde, hvor man, jeg kan mærke deres tilstedeværelse, jeg kan mærke deres kraft, jeg kan mærke den energi, de har. Det er et underligt spil med dem. Dels så giver figuren noget ud, og jeg giver noget ind, og vi bliver smeltet sammen og bliver et. Og ja, på den måde så opstår der sådan en underlig, nærmest kærlighedsforhold. I processen så sker der jo også det, på et tidspunkt så prøver stenen at overtage mig. De prøver at få ligesom magt over mig. Men det må det ikke have. Så det bliver sådan en underlig kamp, og den kamp den foregår gerne til sidst, hvor det nærmest sådan bliver helt sådan skizofrent det hele. Lidt ligesom skuespillere måske har det, når de er nødt til at tage en eller anden rolle, som de skal leve sig ind i og blive en del af og blive opslugt af. Så sådan er det også lidt, de figurer, hele deres væsen, de bliver så... de prøver ligesom at overtage mig, og jeg er nødt til at tage imod dem på en eller anden måde for at kunne befri dem. Og når så
hele kampen er overstået, figuren er færdig, blankpoleret, og står med alt, hvad den skal, så har jeg ikke mere med dem at gøre. Så er det slut, så mister jeg interessen for dem. Det er sådan min version af det.